Det her, det er min by, Bagsværd. Men faktisk, så har byen det ikke særlig godt for tiden. Overhovedet. Vores gode, fine butikker. De kæmper for livet hver eneste dag. Men faktisk, så kan vi sagtens klare os. Vi skal bare til at handle lidt mere lokalt. Så vil byen blomstre, i stedet for at visne. Valget, det er dit. For om 10 år, så vil Bagsværd se meget anderledes ud. Spørgsmålet er kun, hvordan.